Hallo alle sammen, og velkommen til endnu en episode fra min verden. Fra MMM Server. Long time ago. Jeg har været lidt aktiv. Åh ja, det er så. The Nether. Ja, min Nether-tom. Jeg tror, jeg fik mig at streame den 2. september. Ja, en special stream, tror jeg, det skal blive. Jeg har lavet rigtig fejl husk. Det er langt siden, jeg arbejder på den. Og det er sgu at være, skal være chok. Det bliver en lille people. Og ja. Kan man lige have igen det? Jeg spæk. All done, Jean. Ja, ja. Så er vi lige in the dragon. Oh no. Well, they are mine. Oh, they are mine too. Man, if you mangler en, så kan jeg jo hurtigt tjekke det på stream. Og selvfølgelig mangler jeg ikke det. Help. En vej til toppen. Og en vej til bunden. Så må jeg være en god idé at have. Oh yeah. Så har jeg også lavet lidt herud. Men først, Anduin. Catekill food. Super PX. Og en mini skål og en mini eksperiment. Boom! De har ikke set. The drone. Oh yeah. Men jeg vil faktisk fortælle til en ting. Jeg vil bare lige min base. Og måske er det at være en af de sidste episoder. Og ja, min morfar er mumble jumper. Men så ja. Fik det en også fra den her base, fik jeg også en idé fra mumble jumper. Ja. The helicopter. Men så er jeg lige. Boom, DNA. Og så lige det. Nå, skal vi så begynde med den undervisning. Først kommer vi, ja, fra spawn. Den vej fra. Og det er, ja, tror jeg. Så, syd. Man skal kigge syd for at komme der. Så er det første sted, man kommer ind. Er faktisk lige her. Boom. Næste sted på hendes. Den bedste sådan næsten. Men her kommer faktisk den. Jeg har haft en idé med at der skulle være mobs her. Og jeg tror jeg fik idéen, da jeg så en Hermitcraft, en Hermitcraft video. Så fik jeg en idé om at gøre det her også. Først fangede jeg en husk, og så er jeg fundet en isbjørn. Faktisk skulle det have været en isbjørn, men jeg tror jeg opgiver det. Så har vi Netherworld farm, og tidligere viste ned den turn, og den turn. Ja. Men så. Åh, Netherworld. Og så har vi en crustal turn der. Og så skulle der være en stald. De her to stald. Eller fire faktisk. Jeg kunne ikke finde på dem. Men så skulle der være en camping sted. I fælles sted. For så. Men jeg tror bare, at jeg kommer ud af det i glas. Så får jeg ikke lige sådan hovedet den. Og så har vi to bur igen. Så er det der til turn down. Og så til toppen og bunden. Og ned. Ja, så er vi her. Der er endnu to bur. Så er lige lidt smart på sig. Det håber jeg ikke kan løbe. Og så kommer vi. Okay, det er langt. Så kommer vi ud til dronen. Cirklen under min base. Ja. Mob farm. Arnold farm. Hvad er fanden er du kommet her? Village of free. Village of Arnold farm. Så kan jeg være igen.
Det er bare sådan, jeg bygger den. Ja, når man sætter en gunkid. Når man stak. Har den ud. Og ja, så skulle der faktisk have været noget der. Jeg kan ikke lige huske, hvad jeg tænkte der. Nå, jeg havde en light runner, men jeg ved ikke hvorfor, men den virkede ikke der. Så jeg begyndte at bygge en creeper lige der. En anden del af basen. Så skulle der have været en der, ligesom sådan en platform her. Også. Men her kommer en test. Gæt hvad han har. Min hund hedder Usk. Magnus. En af mine tidligere. Ja. Da jeg startede, havde jeg en hund, der ikke server. Eller hund. For et suk, jeg lavede for sjov. Video, men det bliver aldrig eller noget. Så jeg har ikke lige fået skabt en kæk. Men så har vi. Pas på. Okay, lad os gå op. Okay, det er okay, down. Så er det. Hey. Nu stikker vi den skat. Så kommer vi lige herned. Det er anden. Så har jeg bare lige en hovedgivet. Men det her har jeg da ikke bygget. For en faktisk i går. Oh. Så har vi lige en elektrikælder der. Og det her over skulle have været et sted, hvor jeg kunne have dyr. Oh shit. Og så har jeg været i min kagefabrik. For nogle... Ja, serveren har jo... Hvad hedder det? Dungeons. Der var ikke en blok, men... Og der er ikke... Men så er det... Ah, og... Det her, det er svært. Finish. Det kan man... Det er for en... Okay, lige. Nope. Jeg er ikke for mig. Men det kan være en update. Som form. Så kan vi lige lade mig vise det. Ups. Man går hen på case. Der er et string her. Og, ja, og den får en update. Så får man præcis 16. Rådgifter, elektra, en rådgifter, og måske skal man lige tage det med. Så har vi... Okay, hvad fanden har gjort det? Pickaxe! Økse mangler, og svær. Så har vi... Så skal vi... Den er smart, kan jeg faktisk godt lige vise jer. Den står lige her. Dropper knap. Boom. Endnu en hermit crafter. Og nu en hermit. Og den her. Endnu en redstone ekspert. Og det er bare så her. Kopfarm. Ej. Og hermit. Det er fandme den. Så her. Med en rød dør. Har jeg ikke lige fået lavet så meget. Men et beacon. Tak. Okay, det var ikke mig, det var ham. Okay, der har været en creeper eksplosion, og så det valgte jeg også at designe det her sted. A mumbo jumbo design, faktisk. Lad os gå se, pumpkin. Hvorfor fanden kan jeg... Sådan, nu kan være den lige kigge. Og så lige lidt hurtigt. Det her er faktisk en manual funk. Og det er automatisk.
Sácame mi idea. Ay, no, un chiste jugado. Heroin. O sácame bien. Te miré. Best project ever. The monk. Ya me cuéntalo, men. Ya vine el vato. Por fin. Village. Boom, boom. Village. Boom. Ven, jeg har vi det. The Village. Så, vi er på hver Village. Den her. Boom. Infinity. 13 i mig. Men den 16 i mig. Fire Spec. 32. Det er ikke min bedste. Jeg mener, ham her er den bedste. Med Infinity EV 32. Ikke en gærlig. Og min ting til 12 mangler hun nok for. Sidste ende. Power V for 23. Damn. Okay, det var lige en rødkis jeg nemt kunne over. Men lad os bare lige tage fra bunden. Ikke alle opdateres. Mangler lidt redstone. Men her har vi det nyeste. Boom. Oh ja. Hobbit designer. Godt, det var ikke bedre. Wood farm. Damn. Den. Okay. Hvad har vi så farm? Jeg ved ikke om den er effektiv nu. Jeg mangler bare lige her at arbejde på den. Lidt redstone. To hovedkister. Den der må jeg heller lige huske. Åh, den der må jeg huske. Det der. Okay. Og så kan vi lige tage Spring Spring. Translate. Okay. Og så vi. Ja. The Heart of Gold. The Pumpkin and Melon Farm. Hvad fanden? Det er I ikke taget op. Er der nu noget galt? Men så rører de derned. Og der. Ja, så går der op. Så er det ikke mere godt for sig. Så er det lige et system, jeg har prøvet at arbejde på. Jeg får tænkt ud. Det er det værste. Så jeg kan få det højere op til villageren. I will be so lazy. I will try to make people lazier. Så er vi blå etage. Ikke så meget. Og så er vi at lave det her design. Et nyt. Et kisterum til at køre op. I stammer. Bedre. Men for at lave et kist. Et opbevaring til kød og læder. Læder og kød. Det er jo ikke fedt. Der var det bedre der. Nej, har jeg brugt så mange gange før. Eller faktisk. Eller en. Men så skulle der være få her inde de for. Der havde jeg ikke lige plads til. Men så er jeg skulle røge os her. Det ved jeg ikke, om I ikke det. Hashtag. The friend design. Enable. Ja, det der kan jeg ikke dække. Så. Her kommer ting til sted. A village. And a sheep. Hvad fanden er du? Jeg har ikke hørt dig. Du skal da bare dø. Åh ja. Så har man lige ved at få et forår. Et klip af sted til forår. Man skal ud på en eller anden måde. Det er allerede på vej til det. Så er det på det. Der er nogle ting, der skal arbejdes videre på.
Men jeg håber altså, I vil se med den 20. september. Tjek hvad der er endnu. Åh, den 20. september. Boom, boom. See you later.